Hej, og velkommen til. Så tror jeg, at vi er ved at være klar igen til det her tredje foredrag, som vi har holdt her ved Odense Bys Museer. Og jeg vil lige starte med at forklare og fortælle, hvem vi er også her bag skærmen. Jeg hedder Maria Lauritsen, og jeg er museumsinspektør ved Odense Bys Museer. Og jeg arbejder med planlægning af vores udgravninger, og derfor har jeg sådan set hænderne nede i dem alle sammen på en eller anden måde. Og det er også derfor, at det er mig, der sidder her i dag og præsenterer resultaterne. Og med mig, der har min kollega, Kirstine, som lige vil præsentere sig selv. Ja, hej. Jeg hedder Kirstine Håse, og jeg er også arkeolog ved Odense Bys Museer. Og jeg er med i dag for at hjælpe med at styre de spørgsmål, der måtte komme ind. Og nu ved vi efterhånden, vi har jo gjort det her to gange før, at der kommer mange spørgsmål, og det er vi meget glade for. Og det er simpelthen ikke sikkert, at vi kan nå at svare på dem alle sammen. Men så gør vi det, at vi lægger spørgsmålene og svarene ud på vores Facebook-side i morgen. Og hvis der er nogle ting, som vi synes, vi ikke svarer grundigt nok på, eller præcis nok på, så lægger vi også de spørgsmål ud. Ja, så det tror jeg var det for mig for nu. Godt. Jamen, lige for at gøre det her med spørgsmålene færdigt, så kan vi lige se her, hvordan det rent praktisk foregår, det her med at stille spørgsmål. Hvis I kigger op i højre hjørne, op i den røde ring, og mere specifikt, skal jeg lige pege med musen. Jeg skal lige selv fange den. Den er her. Herop. Der ser jeg de her små talebobler. Og hvis I trykker på dem, så skulle der meget gerne komme sådan en form for chatfunktion ude i højre side, hvor man kan stille spørgsmål, og man kan se de spørgsmål, der bliver stillet, og de svar, som Kirstine eventuelt laver skriftligt. Så I skal endelig bare spørge løs. Og der er ikke nogen dumme spørgsmål. Vi skal nok håndtere dem alle sammen. Og så vil jeg bare lige sige, nu er det her jo tredje gang, vi prøver det her. Og vi er blevet en lille smule rigere på erfaringerne her. Og foredraget er sat til at vare 3 kvarter. Og det er nok ikke realistisk, at vi når det på 3 kvarter. Så jeg håber, at I har mod på at blive hængende lidt mere, end begivenheden er sat til. Og hvis I nu ikke har tid til det, så kan man, når det her foredrag er slut, kan man gå ind på linket igen, og så ligger der en lille præsentation derinde, man kan gense. Så det vil jeg da i hvert fald opfordre til, hvis det er, at I hopper fra undervejs. Men ellers så tænker jeg, så er det bare med at komme i gang med dagens program. Og dagens program, den handler om forundersøgelser. Fordi sidste onsdag, der hørte vi om de her meget store fladegravninger, vi har haft i 2020. Men jeg fortalte også, at 2020 havde været et ekstremt travlt år. Og det har det været. Og det har det blandt andet været grundet to store projekter her på Fyn. Den ene er nedlægningen af den her gasledning Baltic Pipe. Og den anden er grundet motorvejen, altså udvidelsen af den vestfynske motorvej. Og det er begge to såkaldte tracésager. Altså hvor der er sådan et meget langt bælte, man skal forundersøge, og hvor man skal foretage udgravninger undervejs. Og det er faktisk sådan, at for Baltic Pipes vedkommende, der drejer det sig om et bælte på 61 km i vores ansvarsområde, og det er et bælte af 25 meters bredde. Og for den vestfynske motorvejs vedkommende, der drejer det sig om to bælter af 13 km, et på hver side af motorvejen, og en bredde på 10 km. Ej, ikke 10 km, 10 meter selvfølgelig. Ellers kunne det være rigtig, rigtig skægt. Men et af de klassiske spørgsmål, når vi laver de her tracéundersøgelser, det er, hvad får I egentlig ud af det? Fordi vi får jo ikke de her store sammenhængende flader, som vi så sidst. Fordi vi skal jo holde os inden for det her bælte. Men vi får alligevel nogle rigtig, rigtig spændende resultater. Og jeg vil prøve at fortælle om nogle af dem her i aften. Vi kommer overhovedet ikke i nærheden af at være dækkende i forhold til alt det, vi har lavet, fordi for begge sagers vedkommende, så har vi altså været på dem i et helt år, så der er kommet rigtig, rigtig meget. Men jeg håber, at I vil få en fornemmelse for, hvad det egentlig er, vi går og laver, når vi trækker de her meget lange, lange grøfter.
Og vi starter med Baltic Pipe, som er den her gasledning. Her ser I gastracéet, som det går hen over Fyn, helt på tværs. Det her det er gennem flere museers ansvarsområder, gennem flere kommuner. Og det er 77 km på tværs over Fyn, og som jeg sagde lige før, så er de 61, altså i Odense Bys Museers ansvarsområde. Så vi startede op i februar, og ja, vi er faktisk først lige sluttet her for en lille uges tid siden. Så det har været et stort projekt, hvor vi har kørt med hele tre gravehold for at kunne nå det. Og hvad får vi så ud af det her? Altså, det vi plejer at sige, det er jo altså sådan helt overordnet, så noget af det, der er rigtig spændende, det er, at man får det her tværsnit på tværs af Fyn, der kan give os lidt forskellige oplysninger om, hvordan landskabet ser ud. Og det der er en af mine kollegaer, der har leget lidt med, min kollega Peter Dam, har kigget lidt på kort. Og nu skal jeg se, om jeg kan fortælle sådan helt overordnet, hvad det er, vi får ud af det. Det her, det er lidt skægt. Kortet, man ser bagerst, som er lidt mere farverigt, det er sådan et landskabskort, som viser jordbundstyperne. Og det lidt mere blege kort i forgrunden med de røde stjerner, viser de steder på gasledningen, hvor museerne har haft udgravninger. Og hvis man sådan prøver lidt at sammenkøre, I kan se her på landskabskortet, den her sorte linje, det er gasledningen, og her har vi igen gasledningen, så kan I se, der er et sammenfald mellem udgravninger og moræne. I hvert fald sådan et tilnærmelsesvis sammenfald. Og det er der sådan set ikke noget som helst underligt i, fordi Danmark har jo været et landbrugsland stort set altid, gennem langt det meste af forhistorien og jo også gennem langt den største del af historisk tid. Og selvfølgelig vil der være flest arkeologiske spor på de gode jorder. Det betyder ikke, at vi ikke finder noget på for eksempel dødislandskabet. Vi kan faktisk se, at vi har haft en udgravning helt for sig selv herinde, lige midt i dødislandskabet. Og lige den her er faktisk specielt interessant, fordi vi finder faktisk ikke så tit noget derinde. Og ofte så er det en anden type fund, vi finder. Men det her det viser altså lidt om, hvor hvad skal man sige, sandsynligheden for at finde noget er størst. Det her det er kun lige sådan det indledende arbejde, fordi der, hvor det så måske kan blive mere interessant, det er, når vi får analyseret de her data for udgravningerne. Vi er jo kun lige færdige, så vi har ikke nået at kigge så meget på dem endnu. Og vi får sorteret dem efter anlægstyper, altså hustyper og datering. Så vil man måske begynde at kunne se et mønster i, hvordan man i de forskellige perioder har brugt landskabet, har udnyttet landskabet, hvor man helst har ville bo. Og på den måde kan vi i hvert fald få en mulighed for at blive væsentligt klogere på, hvordan man i forhistorien har benyttet landskabet. Og så kan det godt være, at det ikke er pragtfund, men til gengæld får vi altså en rigtig, rigtig ny og spændende viden, som ville have været svært at få på andre måder. Så det er sådan det helt overordnede billede af, hvad vi kan bruge de her tracégravninger til. Og så er der jo selvfølgelig alle de mere specifikke fund, vi også finder. Og jeg har udvalgt et par stykker. Og det er jo meget forskellige fund, vi gør. Her der har vi et fund fra 1700-tallet. Og jeg vil lige i øvrigt lige benytte mig af lejligheden til, for jer, der har været med før og os nye, og fortælle, at jeg har prøvet noget nyt. Jeg har prøvet at sætte sådan en lille tidstavle ind her. Og pilen vil vise sådan nogenlunde, hvor vi er henne i tid, sådan at det måske er lidt lettere at følge med. Og som I kan se på den her fine tidstavle, så er vi helt oppe i historisk tid. Og her har vi altså fundet ude ved Tommerup sådan resterne af et stendige. Og vi har en formodning om, at det er fra 1700-tallet. Og der er sådan en lille sjov detalje, fordi hvis man kigger på historiske kort, her har vi et kort fra starten af 1800-tallet, så kan vi faktisk genfinde den her stump dige, som vi havde herude. Vi havde 15 meter cirka, og I kan se, at det er formentlig det her dige, som vi ser her, som vi har genfundet. Det er forskubbet en lille smule, men i betragtning af, at kortet er jo 200 år gammelt, så er det egentlig meget, meget godt ramt alligevel.
Og grunden til, at det her dige har været bevaret, det er simpelthen fordi, det har ligget nede i en lavning. Så der er pløjet jorden ned omkring det, og da man på et tidspunkt så har nedlagt diget, så har man egentlig bare taget de øverste sten væk og lavet resten, der har været, jeg lige vil sige, sandt til i mulden ligge. Og derfor var vi så heldige at kunne påvise det her dige. Altså det er ikke nødvendigvis alt, vi finder, der er meget gammelt, men alting giver altså nogle spændende resultater. Men hvis vi rykker meget længere tilbage i tid, så er det selvfølgelig et helt andet billede, vi får. Og her der er vi rykket tilbage i jernalderen. Vi er også rykket til Middelfart Kommune, til et område ude ved Balslev, en lille landsby, der ligger herude. Og her har vi tracéet, som I ser, og så har vi de sorte stjerner, som er udgravninger. Og det er udgravninger af jernaldergårde, vi har her. Det, der er lidt skægt, det er, at Balslev det er en landsby med rod i middelalderen, og måske endda også med rod i vikingetid. I hvert fald, hvis man kigger på stednavneendelsen, så antyder den, at den her landsby er anlagt i vikingetiden. Men vores fund antyder jo også, at der er en væsentligt længere tidsdybde i bebyggelsen derude, for alle de her sorte stjerner er som sagt gårde fra jernalderen. Og det, der er lidt sjovt, og som er et lidt andet mønster end det, vi for eksempel ser inde ved Odense, det er, at de her gårde, de ligger ret spredt derude, og de ligger på bakketoppe. Lige så snart man kommer kørende derud, så får vi de her bakketoppe, så kommer der en jernaldergård. Og det er vitterligt bare en enkelt gård, der ligger der, måske i en fase, måske i to faser, og så er der ikke mere. Så hopper man de her 300-400 meter hen, så kommer der en ny gård på den næste bakketop. Og det vidner jo om, at her har man udnyttet landskabet til at finde de bedste steder at placere sin gård. Og det minder sådan lidt om det, som man inden for arkeologien kalder for en øgårdsstruktur. Så vi har ikke at gøre med en landsby i den forstand, men man skal nok se de her gårde som en del af et dyrkningsfællesskab, og formentlig også forgængeren til Balslev. Mit bedste bud er også, at hvis vi skal ud og finde mere jernalder herude, så skal man jo bare gå efter de her bakketoppe, så vil man formentlig finde gårdene liggende lige så fint omkring Balslev. Så igen, her fik vi et ret godt billede af, hvordan jernalderbebyggelsen ligger ude i det her område, som i øvrigt er et område, hvor museet egentlig ikke er særligt tit. Så derfor er det også spændende, at vi kommer lidt i nogle områder, hvor vi ikke er så ofte, som vi er for eksempel inde omkring Odense, hvor der er store erhvervsudstykninger. Hvis vi rykker længere mod nord, op mod Middelfart, så kommer vi op til landsbyen Viby. Skal jeg lige se, om jeg kan pege. Jeg skal lige finde min mus. Der. Vi har Viby liggende heroppe, og vi har vores udgravning liggende her. Og det her, det var, jeg tror faktisk, det var det eneste område, som vi sagde, at her kommer der helt sikkert noget. Og jeg var så sikker på det, så jeg ville simpelthen være så skuffet, hvis der ikke var kommet noget her. Fordi det her er muligvis det mest oplagte sted i meget, meget lang tid, vi har set til, at der skulle ligge noget bebyggelse. Og jeg skal prøve at forklare, hvorfor. Dels har vi altså Viby, der ligger heroppe. Og Viby har også en stednavneendelse, der antyder, at byen skulle være anlagt i vikingetid, fuldstændig ligesom Balslev. Så har vi Viby Å, der går her, og I kan næsten se, hvordan den lige så fint danner et fint næs her. Et næs, hvor man næsten altid vil finde bebyggelse. Derudover, altså der er virkelig mange, mange ting, der taler for, at der skal ligge noget her. Så har vi Gammel Assensvej, vejforløbet, der løber her. Det er et meget, meget, meget gammelt vejforløb, vi har her. Og for at lige slutte af, så har vi også den her grønne firkant her, som er en fin lille lund, hvis man kører forbi. Som oftest vil man bare se den som den her grønne lund, men hvor man så ind i lunden, så kan man faktisk se, at her ligger en ødekirke, nemlig Viby Ødekirke. Og hvis man går derind, så vil man også i dag kunne se, at døbefonten er står der faktisk stadigvæk som minde om den her kirke. Kirken den bliver revet ned i 1555,
Så det er jo mange år siden, den forsvandt, og noget tyder jo på, at Viby på det tidspunkt har bredt sig helt ned omkring kirken. Så det var altså virkelig et helt oplagt sted for en bebyggelse, og vi var så faktisk også så heldige, så Energinet skulle faktisk have en rørlærplads liggende her. Altså sådan en depotplads for rør, inden de skal i jorden. Og det betyder, at vi fik mulighed for at undersøge et væsentligt større område, end hvis det bare havde været selve tracéet. Men I kan se, at vores udgravning den ligger lige så fint her. Det er det her røde og blå område. Og vi kan så kigge lidt nærmere på, hvad der så rent faktisk kom der. Det, der kom der, det var, og det var egentlig heller ikke på nogen som helst måde overraskende, en bebyggelse med det, vi kalder for etskibet rammehuse. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan forklare, hvad det er. Det er et... Ja, det er faktisk meget simpelt, men sådan her ser det faktisk ud, når vi finder det ude i fladen. Det her det er opmåling af sådan et hus, og de her fine lilla pletter er det vel nærmest. Det er her, hvor der har stået stolper, og de her stolper har så båret huset. Så det, der karakteriserer et etskibet hus, det er, at de her stolper her, de har båret taget, og de har stået i væggen. Sådan at når man har været inde i huset, så har der været et stort rum. I har muligvis hørt begrebet træskibede huse, som er den type huse, man har brugt gennem store dele af forhistorien, hedder det. Og der har man de tagbærende stolper stående trukket ind i huset. Og så har væggen egentlig bare sådan en beskyttende funktion. Og når man så er inde i huset, så får man den her tredeling, der gør, at man har navnet et træskibede hus. Her har vi sådan en principtegning af, hvordan et etskibet hus kan se ud, og her kan man måske lidt bedre se det, jeg mener med, at her har vi de jordgravede stolper, altså de stolpespor, vi ser af dem, der har været hernede, og så kan I se, hvordan at de bærer taget. Og den her type huse, det er sådan en helt klassisk hustype, som kommer lige omkring, måske hvis man er rigtig tidligt på det, omkring 1000-tallet, og så fortsætter de faktisk helt op i 1800-tallet. Som ofte, så ser man dem på middelalderpladser, og der er heller ikke nogen tvivl om, at det vi har her, det er en plads med middelalderbebyggelse. Her kan I se vores opmåling og vores huse lidt mere på afstand, og det vi egentlig kan se, det er, at vi har en bebyggelse, som centrerer sig op imod Gammel Assensvej, og det bekræfter os jo i, at det er et meget gammelt vejforløb, som altså har eksisteret i hvert fald i middelalderen også. Og vi har også leget lidt med tolkningen af, at vi faktisk har fire forskellige gårde her. Og det bekræfter os jo også i, at Viby har gået helt ned til Viby Ødekirke. I de her husmateriale, der er der også nogle lidt mindre huse, nogle lidt mere irregulære huse, som godt kan være noget vikingetid. Men det skal vi have bekræftet via Kunst- og 14-dateringer, fordi fundmaterialet fra husene er ret sparsomt. Så det kan vi ikke helt bevise på nuværende tidspunkt. Men vikingetiden er sådan set kraftigt til stede herude, og det er den i form af de her store mørke pletter, som er rester af såkaldte grubehuse. Og altså 2020 var jo et fantastisk år for os, fordi vi fik faktisk mulighed for at grave to pladser ved grubehuse. Og i al den tid, jeg har været på museet, er det vist første gang, vi overhovedet har gravet grubehuse, så det var altså ret fascinerende. Men grubehuse, bare lige for at slå fast, hvad det er, så er det små værkstedshytter, hvor gulvet er gravet ned i en form for grube, der er i navnet, og så har der været sådan en let overdækning på, og det her, det er en principtegning af, hvordan det kunne have set ud. Her har man valgt at sige, at man har haft flerklinede vægge, man har haft stråtag på, men i princippet kunne det også være nærmere noget, der minder om en teltoverdækning. Det afhænger lidt af, hvor mange sæsoner de skulle holde, om det bare var en sommersæson, eller om det skulle være noget mere permanent, som det vi ser på den her tegning her.
Vores gruppehuse var faktisk ret velbevaret. Vi havde fine gulvlag i, og vi havde også bevaret de her stolper, så vi kunne se, hvad det var for en type af gruppehuse. Og i de her gruppehuse, der var der en del vævevægte. Vi havde også nogle enkelte tenvægte. Og det tyder jo på, at der har foregået en tekstilproduktion i gruppehusene. Vi havde i alt, nu skal jeg lige tjekke op på, så når jeg får sagt det rigtige antal, 18 gruppehuse, hvilket det er sådan, det er ikke sådan en kæmpe plads, men det er alligevel en del gruppehuse, vi har haft derude. Og spørgsmålet er, om den tekstilproduktion, der har været en og alene nok til bare at forsyne Viby, eller om der også har været et handelsperspektiv på den her plads her. Det bliver vi forhåbentlig klogere på, når vi får kigget lidt mere ind i dateringerne. Men i de her gruppehuse, der er der kommet halvkuglekar, som gør, at vi ret sikkert kan datere dem til vikingetid. Vi har også nogle enkelte metalfund, der indikerer, at de kan være lidt ældre end vikingetid. Nemlig fra yngre germansk jernalder, så er vi måske tilbage i omkring år 800 efter Kristi. Og vi har altså også, det her det er ikke fra gruppehusene, men vi har andre fund, der i den grad peger på vikingetid. Her har vi resterne af en ret fin ornamenteret kam. Så der er ikke nogen tvivl om, at vikingetiden er der. Lige nu bliver det, vi skal have fundet ud af, det skal være, om de her gruppehuse er samtidige med bebyggelsen, altså de her etskibede huse, eller om de etskibede huse går ind og afløser en gruppehusplads. Og der er vi altså nødt til igen at afvente de her Kulstof 14-dateringer for at få afklaret, om der er en sammenhæng eller ej. Og fra Viby, så iler vi lidt længere mod syd igen. Vi bliver lige i udkanten af Middelfart Kommune, og vi skal til Hårre. Og hvis ikke I vidste, hvor Hårre lå, så har jeg taget et kort med, fordi Hårre er jo kommet på verdenskortet her de sidste par uger. Og det skal vi da fejre ved at se, hvor Hårre ligger. Og Hårre ligger faktisk ikke her ved pilen. Hårre ligger herovre. Men lige her ved den her pil, der havde vi en udgravning. Og det var den sidste udgravning på Baltic Pike. Det var den, der skulle afslutte det hele. Her der kan I se feltet. Og nu er der ikke nogen målstok på, men jeg kan sige, at det faktisk er et ret stort felt, vi har herude. Fordi også her skulle der være en rørlagerplads, der gjorde, at vi fik et ekstra stort areal, som vi kunne undersøge. Og alle de her blå pletter, I har snart set det mange gange, men alle de her blå pletter, det er de arkeologiske spor. Det er alle de arkeologiske spor i en stor pærevælling. Det vil sige, det er stolpehuller. Det er brønde, det er affaldsgrupper, alt hvad man overhovedet kan forestille sig af arkeologiske spor. Og ja, det er jo en stor pærevælling, og det kan vi ikke have. Så vi prøver lige at rense planen og dele det op i de forskellige perioder, som vi har herude. Og det her, det er den første periode. Her er vi i bronzealderen. Jeg kan ikke sige specifikt, hvornår i bronzealderen, men vi er i bronzealderen. Og jeg skal med det samme, jeg ved ikke om jeg vil beklage det, men jeg vil i hvert fald lige forklare, at I kan næsten se, der er sådan en halvdel her. Den her øvre halvdel her, den er helt tom. Og det er altså ikke, fordi der ikke er noget her. Det er, fordi vi ikke har nået at bearbejde data. Så I skal egentlig bare forestille jer, at det mønster, man ser hernede, det ser man dybest set også heroppe. Og hvad er det så, vi ser? Jo. Det vi ser på, det er såkaldte kogegrupper. Det er muligvis en af vores mest almindelige anlægstyper. Man finder dem rigtig, rigtig tit ude på marker, som sådan nogle sorte ildsteder nærmest. Og jeg plejer at sige, når jeg skal sådan fortælle, hvad det er, så siger jeg, at det er en primitiv jordovn. Og man finder dem rigtig tit i bopladskontekster, og man har som sagt brugt dem til at lave mad i. Det man gjorde, det var, at man samlede en masse sten, så blev de varmt virkelig godt op, altså sådan rigtig, rigtig, rigtig godt varmt op. Så lagde man dem tilbage i det her hul her, så lagde man det kød for eksempel, man gerne ville have tilberedt, pakket ind i blade, urter eller hvad man nu havde.
Og så puttede man sten i omkring, og så lagde man et jordlag over, forseglede det, og så blev maden stille og roligt tilberedt nede på de her sten her. Så det er sådan en helt almindelig type af anlæg. Men som sagt, så finder man dem jo ofte i bopladskontekster, men her, der har vi altså ikke, vi har ikke en boplads samtidig med de her kogegrupper. Og så har vi altså at gøre med en lidt anden type af anlæg. Så snakker vi om noget så interessant som et kogegruppefelt. Og det betyder jo egentlig bare, at her har man en større samling af kogegrupper. Og så begynder tolkningen også at blive lidt mere diffus. For hvad har betydningen så været af de her store kogegruppefelter? Igen, kogegruppefelter er en relativt almindelig forekommende ting her i Danmark. Man ser dem i større udstrækninger, i mindre udstrækninger. Vi har jo her på Fyn og ved Søndersø, Sydskandinaviens største kogegruppefelt. Det er på mange tusind kogegrupper og fylder, jeg tror, at vi har regnet frem til, at det er over 8 hektar. Det her er jo væsentligt mindre, men der er nok ikke nogen tvivl om, at funktionen er den samme. Og det, man altså tolker de her pladser som, det er samlingspladser. Altså steder, hvor de forskellige bopladser kunne mødes, kunne samles, hvor man nu snakkede om, hvad der var behov for at snakke om. Det var måske her, man aftalte giftermål, eller hvad man ellers havde behov for at aftale sådan med de forskellige stammer. Og derudover så har man også ment, at man på de her samlingspladser måske har haft nogle religiøse religiøse fester, eller hvad man skal sige. Det her, man har udøvet sin religion. Vi ved jo altså igen ikke, hvordan det her foregår. Vi ved ikke, hvordan de her kogegrupper indgår i det. Det er jo selvfølgelig muligt, at man bare har brugt dem til at lave mad til alle de her mennesker, som er mødt op på pladsen. Men altså, der er også nogle teorier om, og I skal lige se den her fantastiske tegning, der klart viser teorien, og man måske har man i virkeligheden brugt nogle af de her kogegrupper til at lave damp med. Altså man har varmt stenene op, og så har man hældt vand på, og så har man fået en damp op, der ligesom har efterlignet mosen, altså den der mosekonebryg, der kommer op. Sådan at man på en eller anden måde kom ind i det der magiske univers, som der har været omkring moserne, hvor man jo rigtig tit og igennem mange, mange perioder har offret til guderne. Men vi ved det jo dybest set ikke, men jeg synes, at den her tegning fortæller det hele. Så nu må vi se. Men det er altså i den her kontekst, det er i forbindelse med de her, hvad hedder det, kogegrupper, man nok også skal se, det, der puttede eller satte hårde på verdenskortet, nemlig det her meget, meget fine hårsvær, som det er blevet døbt. Fordi at på den her udgravning sluttede vi jo af med at finde det her meget, meget smukke svær fra bronzealderen. Det er et såkaldt skafttungesvær, hedder det, og det er ca. 3.000 år gammel fra bronzealderens periode 4. Det er ekstremt velbevaret, altså som i virkelig, virkelig fint velbevaret. Og det der blandt andet er ved bronzealderens svær, det er, at det ikke er et hugvåben. Det er et stikvåben, som man har altså brugt det til at stikke folk med. Derudover så var sværet i bronzealderen altså en symbol på magt, så det har i den grad været et elitesymbol. Men det, der er interessant ved det her svær, altså en ting er, at det er velbevaret, og det er helt og det er fuldt, men det, der virkelig skilte sig ud ved det her svær, det var, at der var også bevaret organisk materiale på. Altså, nu skal I bare se her, nu skal jeg se, om jeg kan pege. Det her, det er skæftet, og det, man jo blandt andet kan se, det er, at her, alt det, I ser her, det er altså bevaret træ. Lige så fint. Og det, man ser her på siderne, her, og her, det er hornmateriale. Og det er altså ekstremt sjældent, at når man finder et svær, som ikke ligger i en mose af offeret, altså en mose, hvor der er
fuldstændig iltfattigt og der er fugtigt, der giver det måske okay mening, at man finder bevaret organisk materiale, men at man i en udgravningssituation på grus og sand finder et svær, der er så velbevaret, det er helt unikt. Lige nu der har vi pillet træet fra sværet, og vi har pillet hornen fra, og der er blevet udtaget prøver fra det. Og så skal det ellers konserveres, så det skal konserveres på forskellige måder, så derfor har vi været nødt til at pille det fra, sådan at det kan blive konserveret rigtigt. Men ellers så skal vi have fundet ud af, hvad det er for noget træ, hvad det er for noget for dyr, det her horn kommer fra. Afhængig af, hvad det er for noget træ, kan vi måske finde ud af, om sværet er lavet herhjemme. Det kunne man sagtens på det her tidspunkt. Bronzen er jo altid importeret, men man kunne sagtens lave de her våben herhjemme selv. Vi skal naturligvis også have taget prøver, eller vi har taget prøver af sværet, for at finde ud af, hvordan bronzen er sammensat, for at finde ud af, hvor kommer råmaterialet fra. Og så var det jo faktisk det, at sværet var også pakket ind i bast. Man har simpelthen pakket det fuldstændigt ind i bast, inden det blev lagt ned i jorden. Og det her bast er altså også bevaret. Det er det, man ser her. Den her omvikling, man ser. Så vi skal også have fundet ud af, hvad den består af. Så det har vi også fået taget prøver af. Men det er altså den her sammenhæng af, at man har et fuldstændig bevaret svær, og så alle de muligheder for at trække oplysninger ud, der gør, at sværet er fuldstændig unikt, og at vi får en helt enestående mulighed for at få en bredere viden om bronzealderen, og hvordan de havde, eller hvad ressourcer de havde, og hvilke muligheder de havde på det her tidspunkt her. Så altså et virkelig, virkelig unikt fund. Og jeg sætter det jo ind i sammenhæng med det her kogegruppefelt. Men altså strengt taget, så ved vi jo ikke, om det er samtidigt. Der er ikke nogen direkte forbindelse, sådan at vi kan sige, at det er samtidigt, eller det ældre, eller det yngre. Vi ved bare, at kogegruppefelterne helt traditionelt dateres til bronzealderen. Sværet er der overhovedet ingen tvivl om. Så igen, og jeg siger det ved hver eneste af vores sager, så er vi nødt til at afvente kulstof-14-dateringerne af de her kogegrupper for at finde ud af, om de kunne være samtidige. Hvis de ikke er samtidige, så tyder det i hvert fald på, at det her område har haft en særlig betydning, også efter eller før kogestens eller kogegruppefeltet er blevet anlagt. Og det er der sådan set heller ikke nogen som helst tvivl om, at det har. Her der ser vi området ude ved Hår, og det her det er sådan en literscanning. Den viser højdeforskel, og jo mere rødt det bliver, jo højere er det, og jo mere blåt det bliver, jo lavere er det. Og vi har altså vores plads her med den blå stjerne, og så kan I se den her meget markante ådal, der slynger sig. Det er Brænde Å. Og vi er altså lige på kanten. Vi er lige på kanten af åen. Vi er lige på kanten af det store højfynske dødislandskab. Og herover der har vi den her fine hedeslette, som har været fantastisk fin landbrugsjord. Så vi er et grænseområde. Og at det er et særligt område, det kan man også se på de fund, der er derude. Her har vi igen vores udgravning med kogegruppefeltet. Den røde stjerne herover. Det er også et kogegruppefelt, vi fandt under Baltic Pipe. Vi har åen her. Så på begge sider af åen, nærmest lige på, når så snart man er kommet op fra ådalen, så har man altså kogegruppefelter liggende. Rykker man en lille smule længere mod nord, op til den anden røde stjerne heroppe, så har man hårde moser, hvor der er fundet bronzehalsringe, som også er lagt ud som offerfund. Og en lille smule længere oppe ved de her sorte stjerner, der har man et meget stort og meget fint og velbevaret gravfelt, hvor man har de her meget smukke bronzealderhøje. Så der er ikke nogen tvivl om, at man er i altså et grænseland, og der har været en særlig betydning i det her område. Hvad det er, der gør, at det lige her, man har haft behov for at ofre til Gud, når man har følt sig særligt tæt på dem. Altså det er der i hvert fald noget, der kunne tyde på.
Så et virkelig, virkelig spændende område, og noget, I kommer til at høre rigtig, rigtig meget om de næste par år, det er jeg helt, helt sikker på. Men det slutter altså ikke med sværdet, fordi efter bronzealderen, så ser det altså ud til, at det her kogruppefelt, det forsvinder. Og i stedet så bliver det afløst af en større bebyggelse fra jernalderen. I kan se, der er en masse pletter her. Alt det her, det er huse. Det er træskibede huse, vi har liggende derude. De forløbige fund viser, at vi var i det, som hedder romerske jernalder. Altså lige omkring år 0. Men faktisk så fik jeg en sms her i eftermiddags, fordi vi har faktisk været ude og lave nogle supplerende undersøgelser, fordi at der var behov for et større areal. Og der er der altså kommet et hus, som er en lille smule ældre, altså fra før romers jernalder. Så måske viser det sig også, at det der sker, det er simpelthen, at den her samlingsplads, den bliver direkte afløst af en større bebyggelse. Og om den her bebyggelse har haft en særlig karakter, det ved vi selvfølgelig ikke. Men der blev faktisk fundet en helt enkelt liggende grav derude. En såkaldt brandgrav, som er det, I ser her. Og det der lidt hvide, grålige skær, altså fordi det var snevejr den dag, den blev gravet. Så det er ikke et eller andet mystisk, det er bare den her grav, som man ser. Men i den, der kom der faktisk to meget, meget fine fibler. Det kunne jo godt tyde på, at der i hvert fald har boet en eller anden form for stormand på den her gård her. Og det er meget mere end en lokal stormand, det er jo svært at vide, men det er da lidt påfaldende, at vi fortsætter med pragtfundene, også efter bronzealderen. Og det var så også her, at vi afsluttede Baltic Pipe. Vi trak den sidste grøft, og det tog som sagt tre gravehold et år at komme igennem den her lange, lange strækning. Men det har givet nogle virkelig, virkelig gode resultater. Og hvis I gerne vil høre mere om projektet, så kommer der en pop-up udstilling om resultaterne fra hele Fyn. Og man har altså mulighed for at se den her fra fredag den 26. marts, og man finder den ved Langsborgcenteret. Så det var måske værd at tage på eftermiddagstur for at se det her. Og så tænker jeg, at det er tid til spørgsmål. Ja, jeg har siddet her og svaret undervejs, Maria. Og jeg tror, du har været så grundig i din præsentation, at der er faktisk ikke kommet så mange spørgsmål. Det er som... Nej. Ja, samtidig så kommer de jo nu, når vi sidder og snakker. Men hvad hedder det? Jeg vil lige tillade mig at præcisere en enkelt ting, at sværdet, det er det, vi kategoriserer som et grebtunge sværd. Okay. Jamen, jeg ved, der sidder jo nogen derude og har fuldstændig styr på de her ting, så vi må hellere være præcise. Og så vil jeg også lige supplere med, at fordi der er organisk materiale bevaret på sværdet, altså det her den her omvikling med bast, at så kan vi faktisk også lave en datering på det materiale, så vi kan se, om sværtypen og nedlægningen er sket samtidig, altså om der er samtidighed mellem de to ting. Så vi har bare rigtig mange muligheder med det her fund. Det er jo derfor, det er så fantastisk. Men ja, der er kommet nogle spørgsmål omkring kogegrupperne, og jeg har faktisk svaret på dem, men blandt andet, hvor mange der har kunne bespises med sådan en enkelt kogegruppe der. Og mit bedste bud, det var en stor familie, i hvert fald, tænker jeg. Er du ikke yeah. Det lyder meget sandsynligt. Ja, jeg tror ikke, vi har ikke prøvet det, men jeg ved, at spejdere laver jo også jordovne og sådan noget, ikke? Så Monique, altså, jeg vil også sige, jeg har jo faktisk også prøvet at få sådan noget, og det smager jo fantastisk. Det bliver meget saftigt, det der kød, der man får lavet i det. Ja. Så jeg tror egentlig bare, at vi kan... Oh, nej, nu kom der lige et spørgsmål. Det var det, jeg siger, mens vi taler. Så. Udover sværet, Rikke spørger, udover sværet, hvad var så den største overraskelse, mulden bragte frem? Jeg tænker her, Rikke, hun mener i hårde. Ja, eller på hele Baltic Pipe, måske. Ja. Ja.
Det er måske sjovere at tage på hele Baltic Pipe, og Kirstine, der tænker jeg måske faktisk, at du er mere kvalificeret til at svare på det. Om hvad vi har? Jamen, nu sidder jeg her og kigger på, at der kommer flere spørgsmål ind, så nu Ej, men, men jeg synes men, jo, men jeg egentlig, synes, at gruppehusene ja. ved Viby, det var også ret fantastisk, ikke? Ja. Ja. Og så vil jeg jo gerne supplere, at der er jo ikke nogen tvivl om, at det her svær er helt unikt. Men man skal slet ikke undervurdere alle de andre ting, vi har fundet ud af og fået at vide. Altså, vi har fået nogle rigtig, rigtig spændende pladser ud af det her. Blandt andet har vi også fundet en plads, hvor man har, hvad hedder det, fremstillet jern jern i jernalderen. Og det er altså faktisk også rigtig spændende. Det er en meget stor plads nede ved Odense. Så der er rigtig mange fund, og helt generelt så er det rigtig, rigtig svært at pege ud. Fordi det er også lidt et spørgsmål om, hvilken interesse man har, hvad man synes er det mest spændende. Ja, det kan man ikke løbe helt fra. Oh, nu, der er simpelthen lige kommet 10 spørgsmål her, mens du har snakket lidt. Så, men nu kan jeg lige prøve at lige kigge igennem her. Ja. Jeg tænker lidt, jeg kan se, at tiden den render, så jeg tænker, at jeg fortsætter, og så gør vi lidt ligesom vi gjorde sidst, at I kan blive hængende bag efter, og så tager vi nogle af spørgsmålene, og dem vi ikke når, tager vi så skriftligt i morgen. Og jeg svarer også løs, mens du fortæller. Ja, det er godt. Godt, jamen så iler vi videre, fordi nu skal vi over til motorvejen. Og det er et andet spændende projekt, som vi startede på. Jeg tror faktisk, at der startede vi i januar, og vi sluttede i januar, så det har også taget nøjagtigt et år at grave der. Og det er etappen fra Grønløkke og op til Nørre Åby, som vi skulle ud og forundersøge. Og normalt, når man sådan skal lave tracéforundersøgelser ved en eksisterende vejanlæg, så er det altid sådan lidt spændende at finde ud af, hvor meget der egentlig er tilbage. Fordi nogle gange kan sådan nogle vejanlæg ødelægge rigtig meget. Og der er jo ikke lavet, hvad hedder det, udgravninger forud for den eksisterende motorvej. Så det var lidt spændende, hvad man egentlig sådan ville finde. Men nu er det her jo tredje etape af udvidelsen af den vestfynske motorvej. Og vi har jo været med alle steder, så vi vidste faktisk godt, at bevaringsforholdene er faktisk rigtig gode. Da man anlagde motorvejen, har man faktisk ødelagt ekstremt lidt ud over der, hvor selve vejen ligger. Så derfor var vi også vældig spændende på at komme i gang. Og jeg kan godt sige, at der er kommet rigtig, rigtig, rigtig meget. Altså, det var, jeg tror, det var lige før, at de fik lidt stress, de der arkeologer, der gik derude, fordi der kom noget overalt. Og igen, at det her jo altså et andet sted, hvor vi så får samme type snit igennem landskabet. Og det ender jo med at kunne fortælle os rigtig meget om, hvor bebyggelserne ligger, og når der ikke er bebyggelser, hvad der så? Er der så overhovedet noget? Så igen, helt overordnet set, så får vi et rigtig, rigtig fint billede af, hvordan landskabet er udnyttet. Men ligesom med Baltic Pipe, så kan jeg altså ikke dykke ned i alt, hvad vi har fundet. Og derfor så har jeg valgt at dykke ned i det område, jeg synes er spændende, fordi det er jo nu apropos det spørgsmål, vi fik, så har man jo altid sin egne darlings. Og det her, det er en af mine. Det er området oppe ved Ingslev. Et rigtig, rigtig spændende område. Ingslev er ligesom flere af de andre landsbyer, vi har hørt om i dag. I kan snart efterhånden genkende, hvad hedder det, navneendelserne. Men en middelalderlandsby, som formentlig er anlagt i vikingetiden. Og det, der egentlig er det særlige ved Ingslev, det er, at motorvejen krydser jo lige direkte igennem landsbyen. Og vi har aldrig tidligere rigtig haft undersøgelser heroppe, så derfor så var muligheden for at få lov til at trække grøfter ind igennem, lige direkte ind igennem den her landsby, altså virkelig, virkelig spændende. Og så rykker vi lige videre, og så skal jeg fortælle dig, hvad vi så fik ud af det her. Det vi ser her, det her store område, som jeg peger på her, det er Ingslev Ejerlav. Og hernede, der har vi det gamle Ingslev. Heroppe, der har vi Ingslev Kirke.
Og så har vi de her røde, de her grønne stjerner, der ligger her. Det er de steder, hvor vi har fundet arkeologiske spor, og hvor vi har foretaget undersøgelser. Altså mere end bare en forundersøgelse, men deciderede udgravninger. Vi har også den gule stjerne, som I ser heroppe. Og det er sådan lidt en spøjssag, fordi langs motorvejen, der ligger der jo også gas. Og det her, det er altså en boplads, som blev fundet i forbindelse med etableringen af gassen i 80'erne. Men som vi også lige fik bekræftet lå, hvor vi troede, den lå her igen. Så her, der ser man altså lige så fint, hvordan bebyggelsen den ligger i Indslev Ejerlav. Hvis vi lige rykker tilbage på et ældre kort, så får man lidt bedre en fornemmelse af, hvordan Indslev faktisk ligger ret centralt i sit ejerlav. Og nu kan man så også med de her undersøgelser faktisk begynde at se på, hvordan Indslev den er blevet dannet. Fordi det vi kan se, det er, at længst ude, de her to områder her, der har vi den ældste jernalder liggende ude. Her er vi igen omkring år 0, altså i romersk jernalder. Så vidt jeg husker, så er vi også en lille smule længere tilbage, altså måske en 100 år før år 0. Og på det her tidspunkt ved vi selvfølgelig ikke, om ejerlejet har eksisteret, men det ser i hvert fald ud til, at her der ligger bebyggelserne meget mere spredt end altså i hele ejerlejet, end man ser senere i tid. Fordi hvis vi rykker tættere på Indslev, og jeg skal igen lige finde musen, og kigger på det, vi har her, så rykker vi altså lige pludselig en små 400 år frem i tid. Og her har vi den næste bebyggelse. Vi er rykket op i det, som hedder yngre romersk jernalder, eller germansk jernalder. Og her har vi altså et af de fine huse liggende. Og jeg tog altså lige det her billede med, fordi her kan man faktisk se, hvor tæt vi er på motorvejen. Og hvor velbevaret tingene faktisk er. Det vi ser her, det her det er et vægforløb. Og så har vi de tagbærende stolper stående herinde. Og bare lige for at det bliver lidt tydeligere, så har jeg taget planen med, hvor man kan se det. Billedet I så før, det er taget herop fra. Og det her, det er altså den væg I så. Og her der har vi så de tagbærende stolper. Og den anden væg. Og det her, den her type af huse, det er sådan en helt karakteristisk hustype, som man fint kan bruge til at datere på. Og det er helt tydeligt, at her har vi at gøre med et stort hovedhus. Vi har også et fint hus liggende herover. Og det her, det giver et rigtig godt billede på, at det her det er den maksimale bredde, vi har på tracéet. Og vi får jo ikke huset fuldstændig blotlagt. Det kommer ikke til at ske. Men vi ved, det ligger der. Vi ved, der er en bebyggelse. Og det i sig selv er faktisk en rigtig god observation at få. Når man så hopper ned på sydsiden af motorvejen, så kan man faktisk se, at her fortsætter bebyggelsen ned. Husene ligger ikke lige så flot og lige så rent som på nordsiden, men vi har altså også bebyggelse liggende i det her område her. Så nu kan vi faktisk sige, at okay, her har vi altså haft faktisk en relativt stor bebyggelse liggende fra perioden. Jeg vil gætte på, at her nord for området, der er der også en ret stor, altså det er i virkeligheden et rigtig stort område med bebyggelse, vi har her. Og nu er vi jo rykket ind, hvor vi begynder at nærme os det Indslev, som vi kender i dag. Og det der jo sker, det er, at når vi så rykker helt ind til Indslev, det her, det var den stjerne, der lå allertættest på Indslev, jamen så kommer vi også ind i det yngste, hvis man kan tale om det. Nemlig den del, som er middelalderlig. Og jeg er ked af, jeg kan godt se, at det er ikke verdens skarpeste billede, jeg har fået med her. Men jeg kan fortælle jer, at det vi har her, det er igen de her etskibede rammehuse. Ligesom vi så i Viby. Og ligesom i Viby, så har vi også her nogle mindre huse, som formentlig er små træskibede bygninger. Og vores formodning er, at vi har at gøre med huse, der kan dateres til vikingetid. Og måske endda, hvis vi er heldige, noget yngre germansk jernalder. Men ligesom i Viby, så har vi heller ikke her
noget sådan rigtig godt daterende materiale fra stolpehullerne. Så derfor er vi også her nødt til at vente på dateringerne. Men til gengæld, så tør jeg altså godt sige, at her der har vi formentlig noget af det ældste indslev liggende. Det er jeg egentlig slet ikke i tvivl om. Så det man egentlig kan se allerede nu, hvis man skal snakke om, at man har en udvikling, så er det simpelthen, at man går fra den ældre hjernealder, hvor det ligger meget spredt, og så begynder det simpelthen lige så stille at samle sig og rykke tættere og tættere på midten af ejerlaget, hvor vi så får etableret den her blivende landsby. Og grunden til, at jeg godt tør påstå det, uden at vi har de endelige dateringer endnu, det er, at her ved Indslev Kirke, mellem kirken og motorvejen, helt ude ved motorvejen, der fandt vi faktisk en jordfæstegrav, altså en begravelse. Og vi fandt kun den ene grav her. Der var ikke nogen menneskelige spor tilbage. Det er der som regel ikke, når vi er tilbage i forhistorien. Det vi kunne se, det var, at der blandt andet var bevaret en kniv. Det er det, I kan se, som det her lige vil sige, rustne stykke jern, der ligger her. Men ud over kniven, så var der faktisk også bevaret en meget fin ringnål, der gør, at vi kan datere den her grav ret præcis til middelalder. Nej, ret præcis til vikingetid. Og så begynder det jo at blive spændende. Og hvis man kigger på landskabet derude, så er det faktisk sådan, at det stiger en lille smule op imod mod kirken. Og vi er egentlig slet ikke i tvivl om, at her, der har vi en gravplads liggende fra vikingetid. Og det gør det jo så ekstra interessant, fordi det så ser ud til, det er, at man altså har bygget sin kirke på et sted, hvor man har haft en hedens gravplads. Og det ser man jo faktisk flere steder. Altså det er der mange, ikke mange, men der er i hvert fald flere eksempler på, at man gerne vil fastholde den her kontinuitet mellem de hedenske begravelser og den nye tros begravelser. Om det så er fordi, at man har ville vise sig som den her sejrende kristendom, en sejrende tro, eller om det er fordi, man rent faktisk gerne vil have en forbindelse tilbage i tid til sine forfædre. Altså det er jo lidt svært at give et endeligt bud på, men det er i hvert fald rigtig spændende. Og det begynder måske så faktisk også at være meget forklarende på, hvorfor det er, at i hvert fald på de historiske kort, aldrig har været bebyggelse på den her bakke her. Der har simpelthen været et hul op imod Indslev Kirke. Det kunne jo være en forklaring på, at man simpelthen har nogle traditioner, der gør, at man ikke har boet der. Men det er klart, at den her bakke, den står meget, meget højt på vores ønskeseddel, i hvert fald på min ønskeseddel, for steder, hvor man gerne vil lave et udgravning, netop for at få bekræftet, om vi har ret i vores antagelse af, at der ligger en gravplads, og om der eventuelt kunne være nogle bebyggelsesspor, eller om det her virkelig har været holdt bebyggelsesfrit helt frem til i dag. Og med de ord, så kan vi tage alle de mange spørgsmål, der er kommet. Det er godt, Maria. Vi kan lige starte med et, der relaterer sig til Hårepladsen. Hvad hedder det? Og der er en, der spørger, er det normalt, at man bosætter sig direkte i et område, som tidligere var et offerområde? Og grunden til, at jeg ikke har svaret på det, det er fordi, det har jeg faktisk ikke noget kvalificeret svar på. Har du det, Maria? Nej, altså det er ikke sådan, at jeg lige har en hel masse eksempler på det. Men jeg tror, at det afhænger lidt af, om hvad skal man sige, lidt ligesom vi snakkede om nu her med Indslev Kirke, at man gerne vil holde en kontinuitet. Så det afhænger af, om der har været en bevidsthed om, at man tidligere har haft en offerplads her. Og det ved vi jo faktisk ikke. Altså, det vi jo skal have undersøgt, det er, om altså, hvis der nu har været et slip på 500 år fra, der har været den her samlingsplads, til vi har bebyggelsen, så er det jo ikke sikkert, at altså, så er det måske fuldstændig tilfældigt. Så det er et spørgsmål, som jeg væver lidt om, fordi
Det vil tiden vise, i hvert fald med hårpladsen her, om det er sandsynligt, at det er en kontinuitet, eller om der har været et større brud imellem. Ja. Og så spørger Susanne, hvad er grunden til, at på det gamle kort er der stadig Enslev, men på de nye er det Enslev? Det var, og det er der et helt sikkert et godt, en god forklaring på, og jeg har også godt hørt den et eller andet gang. Altså, Enslev kommer jo familie af mandsnavn Inge. Ja. Og om det simpelthen er en stavefejl, man har ført videre, det ved jeg altså ikke. Men der er helt sikkert en god forklaring på det. Det kan jo også sagtens forvanskes, når man, når man siger stednavnet mange gange, så bliver det måske forvansket sådan i det sproglige, og så er det det, der ender med at være den korrekte stavemåde. Det ser man jo. Ja. Yes. Jeg kigger lige, om der er kommet flere. Spørgsmål. Der er kommet lidt ros. men ellers så er der ikke lige kommet flere spørgsmål. Nu er klokken jo også blevet 10 minutter over 9. Så. Jamen, så vil jeg da bare sige tak for i dag, tror jeg. Ja, det vil vi begge to. Og, ja. Så håber vi, at vi vender tilbage på et tidspunkt med flere foredrag. Men det kan man følge med i inde på vores Facebook-side blandt andet. Og inde på museets hjemmeside. Tak for i aften.